er en meget sørgelig historie om en mand ved navn Skipper Ben, som led skibsforlis ud for Møns Klint. Skibet sank ud for Møns Klint. Der kom en kæmpe meteor og slog hans skib til pindebrand. Og bølgerne de sprøjtede, og han var ved at drukne. Men han så et lys komme oppefra, og han vidste han var reddet. Vores Skipper Ben, han bliver næppe glemt, for han var en tapper sømand. Vores Skipper Ben, han bliver næppe glemt, for han var en tapper sømand. Vores Skipper Ben, han bliver næppe glemt, for han var en tapper sømand. Vores Skipper Ben. Stod en jomfru og redde ham i land. Hun var fra Nederland og orden stakkels mand. Hun var jo ondskaben selv, at det gik grueligt galt. Hun var kannibal og puttede ham i gryden, og hun slikkede sig om munden og grinte. Vores Skipper Ben, han bliver næppe glemt, for han var en tapper sømand. Vores Skipper Ben, han bliver næppe glemt, for han var en tapper sømand. Nu var han blevet kogt, og det var ikke godt, så hun stegte ham på panden. Han begyndte at skrige som en lille pige og sagde, og for fanden. Så tog hun hans pik og krydrede den en